Hej og velkommen til lige en omgang mere. Og jeg kan jo som sædvanligt ikke huske, hvilken episode vi er kommet til, men om ikke det er i 20'erne, det tror jeg, det er. I hvert fald velkommen til alle lidt dem, der har fulgt med længe, og dem, der lige er kommet til. I er lige velkommen. Og I er lige velkommen, om I abonnerer eller ikke. Det bestemmer man helt selv her. Jeg hedder Dorte. Jeg er bosat i Aalborg bydelen Vejgaard. Og jeg har en familie med min mand og vores to tvillingepiger på 18. Jeg arbejder til daglig flexjob to gange i ugen i garnudsalg i Aalborg. Så er vi ligesom det der formalie på plads, så man ligesom ved, hvem jeg er. Siden sidst er vi jo så nået de der 950. Vi er faktisk, da jeg lige gik i gang med at optage, der er vi faktisk rundet 956. Så jeg tror, at det er tid til, at vi skal have udtrukket en vinder af den der giveaway, jeg satte i gang med det her, de der tre nøgler, Isa og japansk bomuld. Og så med de her lækre læderhanke, så fandt jeg noget stof, man kunne bruge til inderforet, til den der France Market Bag fra Petit Knit. Den gik sin sejrsgang her i sommeren. Måske er den ikke sådan aktuel mere, men det var nu, jeg ligesom nåede det der abonnenttal, som jeg havde lovet, at jeg ville udtrække til. Så når man ligesom ser det her, så tænker jeg, at det mest retfærdige vil være, at jeg udtræk nedenunder her, den her video. Og så bliver den offentliggjort på Instagram, den der har vundet. Og så kan vi lige aftale nærmere privat besked og sådan nogle ting. Ja. I mellemtiden, så er der jo så kommet lidt mere til, fordi jeg er meget vild med Kreahyldens maskemarkører. I mange år har jeg har ikke købt mange, men jeg har dog købt hos hende, der lige er stoppet. Det kan jeg jo ikke lige huske lige nu, hvad hun hed, men I ved, hvem det er. Så jeg tænker, at hvis man er vild med maskemarkører, som jeg også er, så tænker jeg, at Kreahylden skal lige vise. Der kan man se det. Så tænker jeg, at hun er et godt alternativ. Og jeg købte nogle, sådan nogle, jeg tror hun siger dem, fremskridtsmarkører eller sådan et eller andet. Fordi der var sådan nogle, kan jeg vise dem på et strikketøj her. Der er sådan nogle fine hoveder på. De er da kun lige til at blive i godt humør. Så når de sidder på strikketøjet, så tager man lige en ekstra omgang. Så ja, det er bare sådan noget gilderdaller, og det kan jeg faktisk godt lide. Men hun var så sød at sende nogle flere poser med. Blandt andet de her meget fine maskemarkører, der er sådan nogle, hun havde skrevet, det var noget med nogle med porcelænsperler. Og de er rigtig fine. Og jeg tror, at de går lidt højere op i pindstørrelse. Jeg tror i hvert fald godt, man kan have dem på en pind 4,5. Det er sådan ser det ud. Men det er, der er til en giveaway mere der. Desuden, så har hun sendt højre og venstre maskemarkører med. Og så en fremgangsmarkør med ansigt på. Og en strikkefisk. Der er fire maskemarkører og en strikkefisk i det her. Og de med sådan nogle snegle.
et sneglesæt, skrev hun. Så skal jeg se, om jeg kan vende den der. Men dem tænker jeg, at jeg vil udlove næste gang. Fordi jeg har lige lidt mere, der kommer ind ad døren til næste gang. Så, så ser vi lige, om ikke vi kan, vi kan trække et par stykker mere. Men mere om det næste gang. Ja. Og nu har jeg jo så glemt at få noget med herop, men det kan jeg jo så vise næste gang. Fordi jeg er blevet færdig med Camidjonits Yellow Legion on Rocks sjalet. Og det var jo den, jeg strikkede i garn fra et yarn i farven lige en omgang mere. Strikker sludder. Og mokka. Og det er blevet rigtig godt, hvis man, jeg tror faktisk, jeg har postet det på Instagram, men jeg kan ikke huske det. Jeg synes ikke, det bliver så meget med at få postet lige for tiden, så bær over med mig. Men i hvert fald kan jeg helt klart anbefale den opskrift. Den er lige her, vi skal lige vise jer den. Det er et strikketøj, som man kan have, hvis hovedet er lidt grød, og det kører bare derud af den ene pind efter den anden. Og der sker noget på hver pind, en lille bitte smule. Det er ikke sådan noget, der er fuldstændig kompliceret, fordi sådan har jeg det lige nu. Jeg kan ikke rumme det helt vilde. Så det var et strikketøj, som jeg nød rigtig meget, og jeg kunne godt finde på at slå op til en mere. Hvem kunne ikke bruge sjæl? Ja. Så den kan jeg klart anbefale. Desuden så har jeg strikket skovfrugesjælet. Der er faktisk ikke noget sådan ret godt billede af det. Men det var den der opskrift, der findes inde på Ravelry, hvor man faktisk kan købe opskriften i enkelt, men man kan også købe den sådan, som sådan et hæfte. Og jeg tror faktisk økonomisk, så kan det bedre svare sig at købe hele hæftet. Fordi der er faktisk også mange fine opskrifter her i. Men i hvert fald skovfrueshjalet, som er designet af, jeg tror han hed Ivar et eller andet, halløj, noget. Ivar Asplund hedder han. Og den er inspireret af skovdamen i Gustav Berlings saga om skovfruen. Så, og den er på dansk, eller i hvert fald oversat fra svensk til dansk, så den er til at følge. Og det var den, jeg brugte. Den uld, der er tåtrådet fra Jarbo, som løber 300 meter per 100 gram. Så det er sådan et sportsvægtgarn, vil jeg sige. Og den skulle jo strikkes på en pinde. Jeg tror, det var 5. Den skulle i hvert fald have 17 masker. Ja, på pinde 5. Jeg tænker, når jeg strikker sjaler, så taler jeg altså ikke sådan masker. Det kan godt være, det er lidt tjusket. Men det gør jeg altså ikke. Det går ikke så meget op i. Og jeg valgte at lave den i den her flotte bordeauxfarve. Og jeg har ikke sjalet mere. Den er kommet til ære og værdighed hos min kære kollega Sabine. Så desværre, det kan være, at jeg kan sætte et billede ind, eller gøre et eller andet engang, eller post på Instagram af den. For den er faktisk blevet rigtig flot og lang og god, så den kunne holde hende varm. Det var vist lidt det, jeg var blevet færdig med her siden sidst. Det bliver ikke så til forfærdeligt meget for mig lige pt. Altså, jeg har lidt... Måske har jeg mistet lidt strikke
mojo på en eller anden vis. På den anden side set, så tror jeg faktisk godt, jeg ved hvorfor. Og det er simpelthen på grund af den her Steven West Knit Along. Den tager simpelthen rigtig meget af min strikketid. Og hvis man er ved den, og ikke vil vide noget som helst og alt muligt, så skal man spole væk nu, eller kigge væk, eller holde sig fra øjnene, eller hvad ved jeg. I hvert fald, så er jeg kommet her til sæson, ja, det er flot, sektion 9. Og der er jeg sådan lidt gået i stå, og det ved jeg godt, hvorfor. Det er simpelthen fordi, at der er en pind ret og en pind vrang. Og så er det to vrangpinde, og altså det er to retpinde og to vrangpinde. Og det er en dræber for mig. Så jeg overvejer faktisk meget kraftigt at trævle det her op, jeg har. Og så bare strikke det i retriller. Det kan godt være, at det tager lidt mere garn. Men det må være sådan, altså så må jeg finde på noget andet til sidst. Hvad vil jeg? Fordi jeg vil hellere komme i mål med et eller andet, end at det bare ligger nu her, og så bare kigger grinende op på mig. Det må jeg indrømme. Så, og jeg synes faktisk, det er ret sjovt at være med på, selvom det også er lidt stressende for sådan en som mig, fordi jeg synes godt nok, at der er meget strik i det. Altså, og jeg er sådan en, jeg skal helst være med på, når der kommer en clue mere. Og det er bare noget, jeg har inde i mig, fordi det behøver ikke. Altså han siger jo også, at det er ikke nogen racerløb. It's not a race. Embrace your own pace, siger han. Så ja, det må jeg så prøve at se, om jeg kan gøre et eller andet fremskridt ved. Så, men sådan er det blevet, og det er jo det, jeg bruger, hvad hedder hun, Bettina fra Anettas Worlds. Garn til. Jeg skal lige se, om jeg kan få fat i, for jeg mener faktisk, det er hendes jak- og silkegarn. Nej, jeg har et. Det er 30% superfine merino, 40% silke og 30% jak. Og den løber 425 meter på 100 gram. Det er et rigtig lækkert garn, det må jeg sige. Der er absolut ikke noget for os uldforskrækkede, der vi kan tage anstød af. Og hun lavede sådan et sæt her helt specielt, hvis nok til mig. Og jeg sagde bare, at der skulle være en mørk og en lys og en mellem, og så to pops. Og det prøvede hun at efterkomme. Og det må jeg sige, jeg er rigtig glad for de farver her i hvert fald. Og i mellemtiden har jeg så fået den her fine pose. Fordi min datter var på studietur, blandt andet til Amsterdam. Og selvom hun absolut ikke aner en hudende dyt om strik og garn, så gik hun ind og købte den her til sin mor. Hun købte sådan et nøgle her til sin mor. Og det er lækkert. Det er hans bicycle. Så jeg tror faktisk, det er den tynde af den. Så meget har jeg ikke været ved at kigge på det. Det er 10% tencel og 90% Falklands merino. Og den kunne jeg godt finde på at sende bud efter noget mere af. Fordi det er jo i Holland, så der skal vi jo ikke bonges for noget 12 og noget. Så det kunne jeg godt finde på. Desforuden, så købte hun den her helt forrygende, flotte Lola Bean yarns. Og det er sådan et garn, jeg faktisk tit har set, blandt andet hos The Ghostery Girls fra Canada. Og jeg er helt forlipt i hendes farver. Jeg synes, de er rigtig flotte, og vi har rigtig mange dygtige håndfarver herhjemme. Men jeg må godt synes, at det her det er rigtig flot. Fordi de kan noget andet. Og det kan godt være, at der er nogen, der kan farve det her, men jeg synes, det er flot. Ja, det behøver jeg ikke retfærdiggøre.
Så har hun købt en lille 20 grams mini fra Otter Pop. Pup. Det er også 100% superwash merino. Men det er også en rigtig yndig. Hun kender åbenbart hendes mors farveskala. Og så har jeg også fået sådan en lille hæfte med Steven Wests opskrifter i. Der er alt muligt med svætre og sjaler og huer. Og det kunne da godt være, at der var blandt andet den her slumbershaw, der kom på pinden en gang. Ja, den er jeg ret vild med. Så, ja. Så jeg var rigtig, rigtig glad for helt at få min datter med hjem, men at hun overhovedet havde tænkt på sin mor, det synes jeg er ret flot. Ja, jeg har ikke strikket sådan helt vildt meget på det her igangværende, så det gider jeg faktisk ikke at vise. Men det er jo den der horisont slash Aarhus sjal fra Sushi Havmand, og som også er lavet til guld. Og så har jeg jo også den der French Market Bag på pindene. Det bliver heller ikke til så forfærdelig meget. Det er ikke ligefrem det, jeg nyder mest, må jeg indrømme. Ja, det var vist det. Jeg synes, der var en ting med, jeg vil fortælle jer. Jo. Jeg har faktisk, for en gangs skyld, har jeg forelsket mig i en petit nit opskrift. Det er egentlig ikke sådan forfærdelig meget petit nit, jeg har gjort mig i. Jo, jeg har den her ingen digitar på, og den har jeg strikket nogle gange. Og det var den, jeg har strikket i hand-dyed Charlotte Spagners håndfarvede. Jeg kan ikke huske, hvad hun kalder den, men den alsidige, tror jeg, hun kalder den nu om dagen. Det er den, der løber 300 meter på 100 gram. Og den er maskedefinitionen, synes jeg, der er mega flot. Og så har jeg sat den sammen med en tråd af den tynde alpaka fra garnudsalt. Og jeg tror, det var farven flødeskum. Det er ved at være så længe siden, så jeg kan knap huske det. Men den er bare strikket, som opskriften siger. Og der kunne jeg godt finde på at strikke den her oktobersvætter. Eller, det kunne jeg finde på. Det eneste, der er med den, det er, hvad for en farve jeg skal vælge. Fordi jeg vil vælge, i stedet for hendes anbefalede garn, Twinny, og Isagers silkmohair, eller Knitting for Olives silkmohair, så vil jeg jo selvfølgelig strikke det i garnudsalgers garn. Eller selvfølgelig, det behøver jeg jo ikke, men det gør jeg, fordi det er det, jeg har på lager. Og i farven marshmallow og den her helt sarte lyserøde. Det er absolut ikke det bedste lys, jeg podcaster i dag. Det ved jeg udmærket godt, men jeg kan simpelthen ikke gøre det bedre, for jeg har ikke sådan et fancy ringlys og sådan nogle ting. Så det må være sådan her. Men om ikke det bliver lidt bedre her, det tror jeg. Det er jo lidt svært at gengive sådan nogle farver. Eller om jeg skal gå over i en helt klassisk blå. Det kunne man jo også. Ja, det må jeg se, om jeg kan finde ud af. Men i hvert fald så kan jeg kun sige, at jeg synes, den her den er rigtig fin. Fordi jeg ved ikke, hvorfor jeg faldt for den. Og så alligevel. Jeg faldt nok for den, fordi det er sådan lidt oversized ting. Og jeg er sådan en strikker, jeg elsker. Blandt andet den der boxy fra Hohi Locatelli. Fordi det er bare sådan en bred, dejlig en, man kan lige kaste over. Og den er pæn til kjole, og den er pæn til bukser og til tunika og sådan nogle ting. Og den her, den er også sådan lidt bukset. Og så er der alligevel sådan nogle lidt elegante, lange ribber og sådan noget. Altså jeg ved godt, det kunne man jo selv gøre, hvis det var, at man
kunne gøre sådan noget ud af hovedet, og det kan jeg ikke. Og det er færdigt. Så derfor er det godt med sådan nogle designer, der tænker på den der lidt nordiske stil. Fordi det er tit det der helt fuldstændig klassisk plain, uden nogen som helst former for mønster eller flerfarvet, at man griber, tænker jeg. Så det kunne jeg godt forestille mig, at den ville komme under kernebehandling hos mig. Jeg skal bare lige have afgjort, hvad farve det skal være. Desuden så har jeg jo altså stadigvæk... Nu skal jeg lige se, om jeg kan få den med. Ja. Der har jeg jo altså stadigvæk... Ja, det er jo så ikke lige det bedste, men spotsvætteren fra Anne Wenzel. Og den skal jeg jo have strikket til Katrine, så den skal jo ikke strikkes i en særlig stor størrelse. Så jeg vil jo tro, at når først jeg kom i gang, så ville det køre derudad. Men nu har jeg været ved at kigge på opskriften op til flere gange. Og lige nu, så min hoved og mit hjerne lige er lige nu. Og jeg ved ikke, om det simpelthen er et eller andet overgangsalder, fordi det er bare grød derinde. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvad det er, hun mener. Og så kan jeg lidt alligevel. Og så tænkte jeg også den anden dag, jeg kunne måske også bare prøve lige så stille at gå i gang, og så tage det punkt for punkt, ligesom jeg nogle gange har gjort. Blandt andet dengang jeg skulle lære at strikke efter engelsk opskrifter, der tog jeg det simpelthen bare punkt for punkt. Fordi jeg tænker, der er mange, der har strikket den, så den kan altså ikke være sådan helt vildt indviklet. Altså, det kan da ikke kun være mig, der ikke forstår det. Og jeg ved godt, altså der står, at det er jo rigtig, rigtig vigtigt, at man følger mønsteren i og med, at man får det der flotte her ved skulderen, når vi er udtaget der. Og det er jo også meningen, at jeg vil det. Så det er nok også der lidt, at jeg får sådan lidt frustrationsangst. Men nu må vi lige se. Det, jeg tror godt, at det kan lade sig gøre. Ja, det blev en hurtig omgang den her gang, fordi at jeg synes, at jeg sådan ligesom skyldte at skulle udtrække en vinder på de der 950 abonnenter. Jeg vil indrømme, at det ikke lige er hovedet, der er med til at podcaste den her gang, og det vil jeg ikke komme nærmere ind på, men ja. Det er nok bare noget efterårs et eller andet tung sind, hvad ved jeg. Jeg kommer efter det igen. Og ja, så har jeg bare smerter i kroppen, når det er sådan lidt værd her. Så det er bare sådan, det er. Der er ikke noget i det. Så, men tusind tak, fordi I kiggede ind hos mig. Og husk at skrive, så kan du jo være den heldige vinder af det her lækre japanske bomuld. Eller du kan blive den her heldige vinder af de her maskemarkører fra Krea-hylden. Så husk at kommentere, så udtrækker jeg en vinder her en af dagene, og offentliggør det på Instagram, på min Instagram, leum_dorte. Så indtil næste gang kan I hygge jer og spise godt med suppe, og pas på jer selv. Og hej hej.